Altså jeg tror, at man er nødt til at leve et virkelig fedt, altså leve det rigtig gode liv, for at kunne sidde stille og meditere. Altså jeg oplever masser af mennesker, de føler, det er spild af tid at kaste sig ind i en meditativ proces, fordi det eneste, der sker, når de lukker øjnene, det er, at kværnen går i gang, og så kører det ellers derudad. Og de føler, at de spilder tiden, og de gør i bedste fald deres åndelige værnepligt, ikke, med at sidde og lide en halv eller en hel time om dagen, i stedet for at leve livet altså for fuld skrue, altså udleve de drømme, de har. Gøre nogle konkrete forsøg på at nå nogle mål, karrieremæssigt, parforholdsmæssigt, økonomisk, bogmæssigt, interessemæssigt, altså leve et fyldigt og intenst og godt, almindeligt liv. Ikke også? Og derigennem får man også et velintegreret jeg. Først der kan du sidde roligt på puden. Eller i det mindste er du nødt til at gøre det parallelt, fordi ellers noget i dig vil føle, at du spilder tiden ved at sidde og meditere eller gå ind i en meditativ proces, hvis ikke du parallelt eller forud virkelig har erkendt, jeg kan skabe mit liv. Altså jeg kan nå mine mål, jeg kan få mine ønsker til at gå i opfyldelse. Ellers så sidder jeg bare på meditationspuden og tænker på al den erotik, jeg ikke har fået i mit liv, eller mine fucked up relationships, eller min dårlige økonomi. Ikke også? Altså, hvor meget er jeg i stand til at slippe ind i en meditativ tilstand, hvis jeg sidder og tænker på mit kæmpe overtræk på kassekreditten? Eller hvis jeg har spirituelle idealer om gerne vil give andre mennesker noget, altså et stykke velgørende arbejde, eller kunne hjælpe andre med at komme ud af deres sociale situation, eller hvad det måtte være. Altså, hvor meget overskud har jeg til det, hvis jeg er altså, fattig og forarmet selv på alle mulige måder? Så først tanke op selv, ikke? Og så hjælpe andre. Vi hører det også, bare vi skal flyve fra Kastrup til Aalborg, for eksempel, så får vi at vide, at hvis der skulle opstå undertryk i maskinen, vil der automatisk falde en iltmaske ned. Hvis de vil hjælpe andre, så sæt først iltmasken på deres eget ansigt, inden de forsøger at hjælpe andre. Det er faktisk et godt princip, ikke? Fordi ellers er der måske ikke noget ilt til at hjælpe de andre.